tro, der er en hemmelighed. En løjerlig hemmelighed. Denne kirke har en gemt kraft. Kan de se den hvide marmorsten? Ja. Ja, så kom. Ja, og hvis de på denne marmorflise træder og lytter samtidig, kan de høre, hvad der sker i skriftestolen nummer 6. Ja, det er rigtigt. Ja. Jeg løber ind, så kan du stå her og lytte, mens jeg siger noget herinde. Super. Der var desværre nogen inde i skriftestolen. Søren Marquise, er de okay? Den oplevelse, den har påvirket mig mere, end jeg havde forventet. Men der var en tilslørt dame og præsten inde i skriftestolen nummer 6. En tilslørt dame? Ja. Vil de eskortere mig ned ad promenaden? Altid. Ja, meget gerne, søge excellent. Som sædvanligt, ja. Det var godt. Så farvel, til vi ses igen. Farvel. Daisy? Ah! Hallo, man er Daisy. Har din frue ringet? Nej, desværre ikke, Excellence. Så bliv lige her, indtil jeg kalder på dig. Okay. Du er tidlig på færd, Antonio. Hvad ved du dog her? Skal jeg bruge en grund for at komme og se dig, min elskede? Min øjnes lys. Er der en grund til, at jeg skulle komme både tidlig og Sille? Men i dag er det dog ikke dig, jeg gør dette besøg, men en anden. Jeg har tænkt mig at gå ind i dit sovekammer. Åh, oh, Gud, der er så rodet derinde. Men du må godt gå derind. Det gør jeg så. Men hvor er det dog yndigt, dette rod. Disse graciøst henkastede råber. Og disse, de små bitte sko. Sådan et kunstværk giver mig helt lyst til at sætte mig ned. Der er så yndefuldt herinde. Hvilket væsen, et væsen med det kønneste hår i verden, ville bo her. Man kunne blive digter af blot at se på det. Jeg har ikke det store talent for improvisation, men jeg vil alligevel fortælle en historie, der er hentet mig. I går, da jeg gik sammen med en af mine venner, arkitekten Balsetti, så skete der det. Åh ja, og her kære præst, jeg har lavet en dødssynd. Hvad er det, min kære? Grådighed. Jeg købte en italiensk is. Men jeg delte den ikke med andre små, fattige børn. Kun mig selv. Det var da jo ondt gjort. Men det er du tilgivet for. Åh, ja. Herre præst, jeg har også en anden dødssynd. Jeg er lykkelig gift med min mand. Hvad er det for en mand? Marquise Antonio. Men de må ikke
De må ikke misforstå mig. Han giver mig meget en frihed. Han giver mig meget en lykke. Men jeg elsker også hinanden. De giver mig begge lykke og kærlighed. Hvem er denne mand? Hans navn vil jeg ikke nævne. Kom du, sig det. Her kan jeg præst. Det er arkitekten Baltzetti. Nu har jeg noget at sige til drikkeklubben. Her kære præst, sig det ikke til Antonio. Jeg vil nødig have, at han skal tro, at jeg er en vildpasse. Måske. Ja, og han er så elskelig og så smuk og så dejlig. Men tro mig, præst, jeg har plads til dem begge i mit hjerte. De er begge fantastiske mennesker. Og det... Ja, hvad Antonio ikke ved, har Antonio ikke ondt. Men jeg må se og møde min ægte og sande kærlighed. Du. Som er begge mænd. Du bliver vist nu til at betale aflad. Og hvor mange penge står denne aflad til? 7.500 lire. Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre? Du vil få dine penge inden længe. Et værelse, hvor en kvinde med det kønneste hår i verden kan være. Man kunne helt blive bedækket af. Jeg ser. Husk at tage jakken af. Din hund er død. Det var en tilsløret dame. Det var en tilsløret dame.
Vi kan godt nu, vi kan godt. Ja, opsager du stadig? Ja. Okay. Vi kan godt nu, vi kan godt. Jeg går lige derop igen. Christina, gør din håndtag. Og jeg stopper den. Jeg har ikke fingerkraft nok til. På frosne fra jer. Jeg er meget. Vi er klar. Så fandt man lige så fandme pibe.